Bindingsværk forbindes ofte med et idyllisk og hyggeligt bondehus på landet. Men helt frem til 1889 brugte man også bindingsværk som bærende konstruktion i etageejendomme i byerne. Når man udskifter og reparerer træværket i vægge med bindingsværk, er det vigtigt, at man behersker de rigtige håndværksmæssige metoder. Når træet i bindingsværket er repareret, omfatter renoveringen også ommuring af tavlet. Det er de murede eller lærklinede felter i bindingsværket. Vind og vejr nedbryder bindingsværket. Men ved renovering er det ofte kun nødvendigt at skifte de ødelagte dele med samme træsort som den oprindelige. På den måde blandes det gamle og det nye træværk, og ejendommen bevarer sit udseende. Inden man reparerer bindingsværk, er det vigtigt at sikre belastningen fra tag og øvrige etager. Jeg plejer gerne at spænde den til, sådan at jeg lige kan se og mærke, at det begynder at give sig herop, så jeg kan mærke, at stolpen den er løs i forhold til topremmen. Så ved jeg, at jeg har taget trykket af konstruktionen, så sker der ikke noget forneden. Ja, det vi skal i gang med her, det er udskiftning af et stykke fodrem. Vi kan se, det er rådden her. Så vi skal have det udskiftet herhen fra, hvor det starter. Og så herhen til, hvor vi laver en bladsamling. Stenene, de sidder løse nu. Og i og med, at det er en gammel bygning, der vil vi gerne genbruge de sten, fordi de er nemme at rense, og de er nemme at bruge igen. Vi har her en bladsamling. Det er et vandret liggende blad. Og det er en lidt dårlig løsning, fordi der vil altid komme vand ind i de revner her, i de lodrette revner, og det lægger sig hernede og ødelægger træet. Vi har nu fået det klodset op, sådan at det ligger der, hvor den egentlig skal være. Og det vil sige, at jeg kan strege af her. Vi kan lige kigge på det stykke træ, jeg har fundet her. Så kan vi se på undersiden, der har vi tjæret den med trætjære. En blanding af trætjære og lindolie. Og så har vi sømmet sokkelpap på for at undgå, at der trækker vand op i træet nede fra soklen af. Grunden til, at jeg bruger en K-model, det er fordi, den har jeg også brugt her til bladet. Som vi kan se, den passer fuldstændig med bladet. Og det samme streger af med her. Og det vil sige, så skulle de to ting gerne passe, når det er, det bliver stemt ud. Vi skal nu have vores bladsamling fæstnet til den gamle rem med nogle navler. Og vi borer nogle navler i ind her og ind her. Og de navler, vi bruger, det er nogle, jeg har fabrikeret hjemmefra. Jeg har fabrikeret af egetræ og med årene gående på langs, så de ikke flækker, når vi slår dem i. Navlerne døber jeg lige i en gang trætjære. Og det er simpelthen for at smøre dem, så de nemmere er at slå i, fordi ellers kan de godt hænge noget fast. Jeg har her lavet en klods klar til at lave en udlusning i den stolpe her forneden, fordi der er lidt rød hernede, så vi skal have sat den ind her. Jeg har lavet den cirka 5 cm tyk,
Fordi jeg mener, en for tynd udlusning, der kommer der let vand ind bagved, så den begynder at slå sig og give sig, og det vil vi helst ikke have. Og den her, den kan vi jo se, den passer ind, og den har den der skrå flade, så vandet, der kommer ned af, det kan løbe af den. Nu er vi færdige med den reparation her, som I kan se, den er sleven af, og den er lige klar til at smøre med vores trætjære. Og nu kan vi se, nu kan jeg tage soldaten, uden at der var noget, der flyttede sig. For at holde på tavlet mellem trækonstruktionerne, fræses en not i træværket. Noten holder mørtlen og murstenene på plads. Bindingsværk er en gammel og stærk konstruktion. Hvis man renoverer bindingsværket efter de korrekte håndværksmæssige metoder og principper, så kan ejendommen måske holde i hundreder af år mere. Farven på bindingsværksfacader er egnsbestemt. Nogle steder i landet er både tavlet og træværket kalket i samme farve, mens man i andre områder har valgt at tjære træværket sort og enten lade tavlet stå i en kalket nuance eller som blank mur. Med deres anderledes facader er seværdige ejendomme som de her med til at skabe liv i bybilledet, og de har en kulturhistorisk værdi, der er værd at bevare for eftertiden.